Jeg synes, det er meget væsentligt, at danskerne nu finder ud af, hvilken befriende kraft det er at tro. Også hvilken befriende kraft det er at gå ind til en gudstjeneste og få ny inspiration, få mod til dagen, der kommer. Helt banalt sagt, Jesus skal i centrum. Det er ham, vi sætter uret efter. Vi sætter årene efter ham. Han er centrum i vores kultur. Og vores kultur skal være præget af, at det er en hjælpens kultur. Og det skal vi altså omsætte, den hjælpens kultur skal vi omsætte, sådan så vi hjælper de unge ensomme. Sådan så vi hjælper de børn, som for eksempel for Københavns vedkommende, cirka 6.000 børn går rundt og kommer og går sulten i seng. Dem skal vi have fundet, de børn. Dem bliver vi nødt til at hjælpe. Vi skal ind og gøre noget utraditionelt arbejde, sådan så vi får dem plukket ud. Og så skal vi altså virkelig være gode til at arbejde på samtidens præmisser. Og være til stede med det budskab, som vi mener er det afgørende her i verden, nemlig at der er kærlighed mellem Gud og mennesker, og den kærlighed, den omsætter sig altså også i, at der er en kærlighed imellem mennesker. Det forslag er jeg måske ikke så pjattet med, for nu at sige det rent ud. Fordi jeg kan godt forstå, at man har et bederum i den nordlige del af Finland eller Sverige, hvor man skal køre en 4-5 timer samtidig for at finde andre mennesker, så er det nødvendigt at have sådan nogle samlingspunkter. Men sådan har vi det ikke i vores land. Jeg kan også godt forstå, at der er bederum i den arabiske verden, men det er jo fordi, man har bedetider, som man skal overholde. Og sådan har vi det heller ikke her hos os. Og så vil jeg også synes, at det er lidt skamligt at tage det fokus væk fra de mange kirker, som vi har i byen. De er blevet afvist af vores samfund. Kirken er et sted, hvor himmel og jord mødes. Det er eftertænksomhedens hus. Her har vi en mulighed for at tænke os en ekstra gang om det nu også er rigtigt, det vi har besluttet. Jeg synes, det er fantastisk at have et hus, hvor man respekterer denne eftertænksomhed. Og man må ikke blive forundret, at når der op foran står, kommer til mig, at der står en Kristusfigur, som siger, kommer til mig, at folk så også tager det alvorligt. Det drejer sig om, at de gerne vil have en god prædiken og en god og nogle gode salmer og noget dejlig musik og en velsignelse i begyndelsen som markering af deres parforhold, og det synes jeg at kirken selvfølgelig bør stå til rådighed med. Det er en helt naturlig udvikling, og hvis kirken i den forbindelse kan være med til at lægge nogle fordomme ned, så er det en fornyelse, som er meget væsentlig. Med hensyn til at give hånd til kvindelige præster, så er det altså den gode orden i den danske folkekirke, har været det siden 1948, at mænd og kvinder deler præsteembedet. Og derfor er vi kolleger med hinanden, og man hilser på alle kolleger, og man accepterer alle kolleger. Vi er kirke sammen, vi har gudstjenestefællesskab sammen, så derfor går jeg også ud fra, at præsterne naturligvis har agtelse for hinanden.